velkommen til min første boganmeldelse for i år. Det er en bog, som udkom sidste år. Røver? Ja, hvad skal de sige? Det er det, hvad bogen hedder. Så hvad handler det om? Det handler selv om det store røveri mod dansk værdihåndtering i Brøndby i 2008. En af dem, der var med, hedder Steffen Andersen. Som ung var han ved at blive en stor boksestjerne, men snakkede faktisk om i hvert fald på niveau med Mikkel Kessler. Men det blev han så desværre ikke, kan man sige, og hvorfor så det? Ja, han havde en meget dårlig opvækst. Det hele gik helt galt i hans barndom. Det er en meget hurtig kriminelle sige. en ret hurtig ung alder faktisk. Det var lige fra juvelbutikker øh, og banker og, og ved ikke hvad. Og Steffen har også været flere gange været i fængsel i hans liv. Og selvfølgelig også efter det store røveri. Planlægningen af kuppet skete i et rigtig lang tid før, faktisk over et år før. Fordi når det nu skulle være så stort et kub, så skulle der også mange mand til. Cirka 20 var det faktisk. Selve kubbet kommer til at foregå om natten den 10. august 2008. Der var seks med inde i selve værdinhåndtængen, og en af dem var blandt andet Steffen. Resten var blandt andet med til at se ilde skraldbiler, for at politiet ikke skulle komme frem, så lagde man også praktiseringen tømme ud. Nå, men jeg giver selve bogen to ud af seks stjerner. Og hvorfor så lidt kun? Den er ret glædelig, synes jeg. Men får slet ikke nok videre om røveriet. Jeg, tror, jeg godt have tænkt mig lidt mere, hvorfor det skulle være så stort egentlig. Jeg føler ikke rigtigt, at man kommer helt ind i Og så forstår jeg heller ikke, hvorfor der er billeder i bogen af artikler for fra ekstrabladet. Hvorfor skal man sidde og kigge på det? Det forstår jeg ikke. Og så føler jeg ligesom om at man også sidder og læser en artikel op, bare som bog i stedet for. Men den kommer dog ikke helt ned på en stjerne, fordi jeg synes, at for okay at vide om Steffens ja, barndom, og hvorfor han ligesom ja, er kommet i fængsel og, og lavet det store og sådan noget. Det er faktisk det bedste ved bogen, kan man sige. Man køber jo heller ikke bogen for at vide om barndom. Man køber jo, fordi man gerne vil have at vide, som sagt, noget om det røveri der, og det er så altså bare ikke helt nok. Jeg synes dog, hvis bogen for eksempel kommer på tilbud til en, for eksempel en 20'er eller anden boghandler, så synes jeg faktisk godt, at man kunne investere i den, men så skal den også helt ned omkring. Tak for den gang her. Hej hej.